CCS udvikler sig konstant. For det første så er det jo godt for miljøet, at vi ikke bruger for meget, men samtidig er det jo også godt for virksomheden, at man sparer på elregningen. Vi sender vores elektrikere på grundkurset, således at de får en fornuftig viden inden for CCS generelt. Som elektriker ved du ikke, hvad det er, du kan komme ud til. Og når du kommer ud til de her CCS-styretavler, jamen så har du med følsomme komponenter at gøre. Det er vigtigt, at du ved, hvilke ledninger du piller ved, fordi hvis du skifter på en forkert ledning, jamen så risikerer du faktisk, at styringen ikke fungerer optimalt. Hvis ikke man har noget basisviden, inden man går i gang, så går du ind i et mørkt rum og skal forsøge at løse en opgave. Og det synes jeg personligt er voldsomt ubehageligt. Man kan godt gøre det ad hoc, learning by doing. Men min erfaring er bare, at man ødelægger mere, end man sådan set gavner. Jeg synes, min eget AMO-kursus gør, at når jeg kommer ud, så er jeg ikke fuldstændig vildrede, så har jeg en idé at gå ud fra. Så er jeg ikke på bar bund, så har jeg et udgangspunkt, og det synes jeg altid er rart.